Velkommen til denne årlige, endnu en gang tradition, som vi jo på trods af vejr og vind holder i hævd. Jeg er glad for, at det ikke var i men som I kan se, endnu en gang så er de overordnede magter med os. Og det bakker op om et arrangement af den her grad. Jeg har spurgt adskillige om påklædningen er i orden med lange underbukser og huer. Og jeg kan se, at huerne har vi i hvert fald på plads, og resten forbigår vi i tavshed. Tiden går, og det er jo fantastisk at skulle stå her et år efter og kigge på jer alle sammen og tænke, hvor søren blev den sæson af. Det er så faktum, at år 2010 blev et fantastisk haveår. Vi er mange, der har glædet os meget over vores kartoffelhøst. Vi er mange, der har glædet os over, at gulerødderne har antaget en størrelse, der er over 5 cm. Jeg er glad som formand for at repræsentere en haveforening, der er så velfungerende, når jeg går rundt og kigger her, at det er jo en fornøjelse at se. Også formandens have, for ikke lige at nævne nogen. Det er mangfoldigheden igen. Jeg synes, det er fantastisk dejligt. Der har ikke været nogen udmeldinger i årets løb, og vi er derfor fremadrettet glade for at se jer til næste år, 2011. Vi har allerede nu vilde planer. Vi har vilde planer om jordbundens analyser for det økologiske først.